Claus, du er lige blevet færdig med dit tredje Fausto Coppi, så vidt jeg har forstået. Og der er måske nogen, der overvejer at køre det her løb, men overhovedet ikke kender nogen af stigningerne. Kan du fortælle os lidt om dem? Jamen, i dag starter det med 2 mindre stigninger, som er forholdsvis stejle, men overkommelige. Der er en 600-700 højdemeter i dem. Og tredje stigning er så en meget lang stigning og meget stejl stigning. Og så slutter man af med også en overkommelig 550 højdemeter, som heller ikke er super stejl. Så en god blanding hen over dagen. Du er som sagt lige blevet færdig med dit tredje Fausto Coppi. Hvordan er det gået i forhold til de 2 tidligere? Jamen, jeg har ikke set resultatet. Jeg kommer ikke med i første gruppe over toppen, og sidder sammen med nogen i anden gruppe, hvor den så bliver splittet på det store bjerg. Så jeg gætter på, det er nogenlunde det samme, omkring top 50. Når man overvejer at tage til udlandet, så tænker man meget på, hvordan løbene de er organiseret, og hvordan sikkerheden er, og hvordan det hele organisationen ligesom fungerer. Hvordan synes du, Fausto Coppi er til at afvikle de her løb? Jamen, jeg synes, det er fantastisk. Altså, første gang jeg var nede, var jeg sådan lidt overrasket over, at man kørte i samme trøjer. Der var ikke meget for at smide teamtrøjen derhjemme, jo. Men det giver en god fællesånd, og jeg synes, de er meget, meget høflige og venlige, både her i byen, men også ude på vejene. We're here with Christian Gosvik from Feltet.dk, which is the largest Scandinavian portal website for cyclists. Christian, this was your first Fausto Coppi Le Alpi del Mare. What's your first thought when you arrived? I'm just very surprised how many vertical meters this race actually have. You don't have so much mountains in Denmark. You have very few. So were you accustomed to do those kind of climbings? Actually, it's been a couple of years since I last been riding in any mountains, so not really. So what do you say to the Danish riders? Should they come to La Fausto Coppi, and which is your piece of advice? I would say to any Dane that considers to go to France or Italy to do some mountain stages to try out the Fausto Coppi, because it's a really nice race.